Velkommen til Mosaik. Den 3. december 2015 skal vi til valgurnerne, og vi skal stemme om, vi skal bevare det danske EU-retsforbehold, eller om vi skal afskaffe det. Jeg ved ikke, hvad jeg skal stemme, så jeg har inviteret to politikere i studiet, så de hver især kan prøve at overbevise mig med nogle gode argumenter og prøve at vinde min og jeres seere stemme. Velkommen til jer to. Kenneth Christensen Berth, du er medlem af Folketinget for Dansk Folkeparti, og du er EU-ordfører. Og du anbefaler, at vi stemmer nej og bevarer retsforbeholdet. Rasmus Helveg Petersen, du er stedfortrædende medlem af Folketinget, PT, for de radikale venstre og også EU-ordfører. Velkommen til dig. Jeg anbefaler et ja. Du anbefaler et ja. Det tror jeg som givet, når nu vi havde et nej herovre. Men godt. Og nu skal I få lejlighed til det, Kenneth Christensen Berth. Jeg vil bede dig om at komme med et kort og godt indledende argument for, at vi skal bevare retsforbeholdet. Det er jo et meget vidtrækkende mandat, som regeringen og ja-partierne beder om. De beder om at få lov til at overtage det, som den bestemmelse, som hedder grundlovens paragraf 20, som handler om afgivelse af suverænitet. Det vil sige, det man gerne vil fra ja-partiernes side, det er, at man vil have ret til at afgive suverænitet på hele det retslige område og på asyl- og udlændingeområdet, uden at spørge befolkningen fremover. Og det synes jeg er en rigtig dårlig idé. Befolkningen skal spørges, når der bliver afgivet suverænitet, og man skal ikke sådan på den måde kunne delegere grundlovens bestemmelser til et tilfældigt flertal i Folketinget. Så det er meget vigtigt, at vi får et nej ved den afstemning den 3. december. Tak skal du have. Rasmus, tilsvarende et kort og godt argument for at sige, ja, vi skal af med det her forbehold. Ja, vi skal af med forbeholdet, fordi på den måde så kan vi blive i det europæiske politisamarbejde, som vi ellers rører ud af. Det europæiske politisamarbejde, det er jo svaret på grænseoverskridende kriminalitet. Når forbryderne opererer over hele Europa på tværs af grænser, så må vi også give politiet lov. Men hvis du siger nej, så ryger Danmark ud af Europol. Hvis du siger ja, så kan vi bekæmpe de kriminelle der, hvor de skal bekæmpes, nemlig over hele Europa på én gang. Godt. Det er helt rigtigt, det der med, at Danmark ryger ud af Europol. Altså sagen er den, at efter nej, der har vi jo to muligheder. Vi har enten mulighed for og forsøge at lave en parallelaftale omkring Europol. Det vil vi anbefale fra Dansk Folkepartis side. Jo, eller vi har muligheden for at bruge en tilvalgsordning i begrænset omfang. Det vil sige at sige til vælgerne, bede vælgerne om at tage stilling til, om man vil bruge tilvalgsordningen til den retsakt, der vedrører Europol, i et fald, at man ikke kan få en parallelaftale. Nej, det gør jeg ikke. Altså, det er to forkerte ting på én gang. Det er jo ikke rigtigt. For det første, vi ryger automatisk ud af Europol ved et nej, når det her bliver et overstatsligt samarbejde. Det er jo ikke engang et overstatsligt samarbejde endnu. Men det bliver det formentlig i løbet af 16. Men det er i hvert fald det, der ligger i jo, hele kæden. Men I argumenterer kæden. For, at man ikke kan lave den parallelaftale, netop fordi, at det ikke er et overstatsligt samarbejde endnu. Præcis. Så ryger vi jo heller ikke ud af det, før det bliver et overstatsligt men samarbejde. Men det ryger ud, når det bliver et overstatsligt samarbejde. Og det der med at tage risikoen og så håbe på, at du har ret i din tolkning og alle andre tager fejl i dag. Deres, det er ikke alle andre, der tager fejl. Og fratager politiet et værktøj, politiet gerne vil have, når de vil fange folk, der for eksempel distribuerer børneporno over grænserne. Det synes jeg er et spil hasard. Det er en meget tynd begrundelse at sige, at I kan godt stemme nej, fordi vi kan alligevel få det præcis, som vi vil have det. Fordi vi har en plan, selvom ingen andre tror på det. Det er kun jer og Enhedslisten, der kæmper om det her. Masser af jurister på Aarhus Universitet. Men det er ikke sandt. Der er jurister på Aarhus Universitet, Københavns Universitet, Syddansk Universitet, der mener, vi har fuldstændig ret. Rasmus han henviser til en enkelt jurist, der hedder Per Lachmann, som er sådan en karriereembedsmand fra Justitsministeriet, som har sagt, at det her det kan slet ikke lade sig gøre. Og der må man bare sige, det er der masser af jurister, der siger, at det kan det godt, og det kan det, selvfølgelig kan det det. Og så skal man også huske på, hvis vi skal ryge ud af Europol, så skal det jo være, fordi EU-kommissionen siger nej til at lave en parallelaftale med os. Og der bliver man jo nødt til at stille sig selv til spørgsmål. Er der nogle lande i EU, der har en interesse i, at Danmark ryger ud af Europol? Er der det? Vi tænker os lige om. Nej, det er der ikke, fordi sagen er den, de har jo også en interesse i at kunne samarbejde med Danmark hen over landegrænsen, ligesom de har en interesse i at kunne samarbejde med Norge og gøre det i dag, ligesom de har interesse i at kunne samarbejde med rigtig mange lande. Det her det er en fantasikonstruktion, der ikke har noget jo, med virkeligheden at gøre. Det er det bedste argument, Rasmus. Og, for eksempel, og så har Norge jo, Norge er jo for eksempel ikke medlem af Europol. Det norske politi vil gerne have en tættere tilknytning. De har en parallelaftale, som er dårligere end den aftale, Danmark har i dag.
Og det vi ville kunne få, hvis vi fik en parallelaftale, var en dårligere aftale end den, vi har i dag. Det kan du slet ikke foruddiskutere. Men det kan du. Det er dig, der kan det. Det er jo fantastisk. Jeg bliver nødt til at spørge her. Norge har en parallelaftale, men den er dårligere end den, Danmark har pt, siger du. Ja. Er Norge overrendt af kriminalitet? Er Norge et paradis for kriminelle? Det vil jeg ikke mene. Heldigvis ikke. Jeg synes, der er styr på sagerne i Norge. Men norsk politi, de søgte sidste gang 2.000 gange i Europols database, mens dansk politi søgte 70.000 gange. Når man spørger norsk politi, så vil de gerne kunne søge mere i Europols database. Når man spørger dansk politi, så siger de, at det er en stor hjælp, vi kan gøre det, som vi gør det i dag, og de vil nødig undvære det værktøj. Når man spørger folk, der er involveret i kampen mod for eksempel børneporno på nettet, Red Barnet, så siger de, at det europæiske politisamarbejde er simpelthen det, der skal til for at have en chance for at matche de forbryderne. Så den aftale, Norge har, og som Dansk Folkeparti tror, at vi kan få bedre, hvilket jeg opfatter som en ren konstruktion, prøv at høre, det er sådan noget, der vil forhindre godt politiarbejde. Hvorfor skulle vi ikke kunne få en aftale, som er lige den, Norge har? Den norske aftale er dårligere end den danske. Men en parallelaftale er ikke bare noget, man trækker i en automat. Det kræver, at man snakker med dels de 28 lande, der er involveret, eller flere i Europols tilfælde, men også med kommissionen og med formentlig andre europæiske aktører, så man skal gå tiggergang hos en masse. Og det, de vil sige til os, når vi kommer, det er selvfølgelig, prøv at I kan være med på normale vilkår, ligesom vi andre, hvor vi deler vores magt. Eller også så kan I få en parallelaftale som folk, der står udenfor. Men det der med, at man skulle opfinde en særlig konstruktion til Danmark, der har haft alle muligheder for at være med, det tvivler jeg på. Danmark har før fået afslag på at få de der parallelaftaler. Godt. Det er sådan, at Dansk Folkeparti sammen med de tre andre partier, som anbefaler et nej, det vil sige Liberal Alliance, Enhedslisten og Folkebevægelsen mod EU, har indgået en aftale netop omkring det her Europol. Kan du lige prøve at forklare, hvad den aftale går ud på? De beror jo sådan set på det forhold, som vi allerede lidt har drøftet, nemlig det forhold, at man ikke ryger ud af Europol, hvis det er sådan, man siger nej, fordi der er de her to muligheder, enten en parallelaftale, en tilvalgsordning, og vi anbefaler så det første. Der er så forskellige opfattelser blandt de partier ved, om Danmark skal være med i Europol eller ej. Dansk Folkeparti mener, at man skal være med i Europol. Men jeg vil så også godt sige, at når Rasmus Helveg Petersen nu fremhæver det her med de her, alle de her gange, som dansk politi søger i Europols register, så må man jo huske på, at dansk politi faktisk søger 20% af oplysningerne i forhold til alle de andre EU-lande. Der står vi simpelthen for at søge i 20% af tilfældene, selvom vi jo udgiver en meget, meget lille del af EU's samlede område. Så jeg ved simpelthen ikke, hvordan de her tal er blevet... Dansk politi er hyperaktive på de der databaser. Det må man sige, de er virkelig, virkelig gode til at udnytte det der. Og jeg ved ikke, og vi prøver jo også... Nej, men jeg siger bare, at de overdriver deres søgning af de europæiske baser. Nej, nu skal du også have mig at sige lidt, Rasmus. Sagen er den, at det virker da mærkeligt, at dansk politi, lille dansk politi, de står for 20% af de her søgninger, ud af alle de politienheder, som er i hele EU. Så jeg synes, at det er lidt besynderligt. Man skal også huske på, at der er jo kommet et notat, fordi man har bedt om at få at vide, hvad er det så, vi går glip af, hvis vi nu ikke er medlem af Europol. Og jeg tror, der er en 8 eller 9 punkter, som Rigspolitiet har nævnt. De 4 eller 5 af dem, det drejer sig om møder. Altså det drejer sig om, at man går glip af at blive inviteret til nogle møder. Det man også skal huske på i forhold til det her med at søge i de her Schengen-register, det er jo, at 20 sekunder, det er det, det tager for Norge at bede om at få adgang til at søge i det her register, frem for at kunne gøre det lige med det samme. Prøv, så altså, må det jeg have lov sekunder, at svare på nogle af alle de mange usandheder, der er blevet lagt frem her? Det er meget nemt at beskylde andre for usandheder. Nordmændene har flere dages forsinkelse på mange af deres søgninger, fordi de skal jo gennem et andet land. Det kan godt være, at kun tager 20 sekunder at tage den ind, men de skal have godkendelse på en søgning, før de kan få den. Og det vil sige, at de har en længere svartid på at lave en søgning end dansk politi. Og når man laver opklaringsarbejde, så er svartiden også afgørende vigtig. Derfor de søger mindre. Hvor er svartiden længere, ved du det? Ja, Danmark kan søge direkte i basen. Nordmændene skal spørge andre. Dermed har de et par dage, og vi har ingen svartid. Og de har i presserende tilfælde, kan de ret til at kunne få adgang inden for 20 sekunder? Ja, i presserende tilfælde har de ret til. Men igen, via forespørgsel, det er ikke en ret, de har. De her møder, du siger, man går glip af. Ja, det er jo bare nogle møder, man kan blive af. Det er jo også der, hvor man har indflydelse på det europæiske politisamarbejde. Det er jo der, hvor besindige danske politifolk kan præge, hvordan vi skal lave fælles efterforskninger og hjælpe andre. Og så siger du, det er jo bare nogle møder, man kan blive af. Det er jo da også sjovt at høre dig fortælle om, at I vil jo gerne have, at vi skal stemme nej først, og så skal vi bagefter have en ny afstemning, hvor vi så skal stemme ja. Fordi på den måde er det på en eller anden måde bedre. Samtidig så vil Enhedslisten, som vi står hånd i hånd med i det her
de vil jo gerne have, at vi stemmer nej til den her, så vi kan få en ny afstemning, vi kan stemme nej til. Mm-hmm. Der er overhovedet ikke i nej-siden nogen idé om, hvad man egentlig vil sammen. Man ved bare, at det her, det vil vi ikke. Både fra ja-siden, der har vi meget præcis en idé om, hvad det er, vi gerne vil. Og det drejer sig om at hjælpe politiet i deres efterforskning. Det drejer sig om at forhindre, for eksempel, handel med kvinder, som vi ser det her på gaderne på Vesterbro, hvor prostituerede jo i lommen på uskyldige bagmænd bliver handlet over grænser. Og det sker over grænser, derfor så bliver vi nødt til at give politiet de værktøjer, der skal til. Godt. Men afstemningen handler ikke kun om politisamarbejde. Nej, men det er meget... Det er 21 retsakter i alt, som vi skal stemme om. Der er nogle andre ting, og som jeg hører nej-siden sige det, så er der nogen, som siger, at vi vil godt noget politisamarbejde, det kan der være en ræson i. Andre siger det modsatte. Andre siger det modsatte, men samlet siger de, vi vil ikke afgive mere suverænitet til det der fjerne, lidt diffuse EU. Hvorfor er det en god idé, at Danmark afgiver mere suverænitet og flytter mere lovgivning væk fra de danske borgere? Vi flytter ikke lovgivning væk fra de danske borgere. Det synes jeg egentlig er noget sludder. Vi tager den her suverænitet og lægger den et sted, hvor vi så har indflydelse på, hvordan den bliver brugt i det store fællesskab. Så det er ikke noget, der forsvinder. Det, der sker, er, at vi i stedet for at skulle klare det selv, så gør vi det i fællesskab med vores europæiske venner. Men en af de ting, der for eksempel er, det er kampen mod social dumping, som er så vigtigt. Når man spørger LO, så siger de, at en af de her retsakter, der ligger ud over Europol, den vil gøre det lettere at få fat i de tilgodehavende, som danske lønmodtagere har hos udenlandske arbejdsgivere, der har fusket. Der sker det, at verden er blevet mere international, end nogensinde har været før. Danske arbejder i udlandet, der er udenlandske firmaer, der opererer i Danmark. En gang imellem så har vi altså et brødent kar. For eksempel et firma i udlandet, der ikke udbetaler de penge, som danske arbejdstagere har ret til. Godt. Der kommer så en retsakt her, som vi vil stemme ja til, gør, at det vil være lettere at få de penge via fagbevægelsens arbejde ud af svindelforetagender i udlandet. LO er af samme grund meget indstillet på, at vi skal stemme ja til det her, fordi det hjælper i kampen mod social dumping. Så det er et konkret eksempel på, hvor det kommer nogle danske borgere til gavn. Hvad siger du til det? Eksempel, ja. Lyder det ikke fornuftigt? Jo, man kan også bare tage et civilretsligt søgsmål i det land, hvor man har penge til gode. Jeg synes i hvert fald, det er et meget stort offer at yde i forhold til at sige farvel til kontrollen med de danske grænser og give så nogen som Rasmus Helveg Petersen lov til at bestemme, hvornår der skal afgives suverænitet fra i forhold til den danske grundlov. Det må jeg sige, det synes jeg, det er. Og det er jo også en årsag til, at vi anbefaler, at man stemmer nej. Fordi man skal huske, det er jo ikke kun de der 22 retsakter, som det drejer sig om, inklusive Europol. Det er jo også det fremtidige perspektiv. Sagen er den, lad os bare tage et konkret eksempel. Tyskland har jo været meget optaget af at rejse en dagsorden omkring hate speech, for eksempel. Altså hadefuld tale. Og de har en meget mere restriktiv fortolkning af, hvad man må sige, end Danmark har. Det har man for eksempel også i Sverige. Det vil, hvis man nu laver sådan et europæisk direktiv omkring hate speech, så kan vi fremover blive tvunget til at indskrænke vores ytringsfrihed, hvis det her flertal på Christiansborg mener, det er en god idé. Det er jo kravende, det giver et ja den 3. december, de her partier ret til. Og det må man bare sige, det vil jeg ikke være med til. Og det er derfor, at vi synes, det er vigtigt, at man går hen og sætter krydset ved nejet den 3. december. Jamen, jeg er overvældet over, hvor langt ude det der argument egentlig er. Fordi selvfølgelig kommer der ikke et EU-direktiv, der begrænser ytringsfrihed. Hvordan kan du være sikker på det? Fordi det ligger ikke i nærheden af en politisk dagsorden. Det ligger heller ikke i nærheden af det, vi skal stemme om. Det er et spørgsmål om, at nej-siden dygtigt prøver at finde nogle spøgelser og sige, det her lyder skræmmende, så nu siger vi, det er det, vi skal stemme om. Men du kan godt kigge ud i krystalkuglen og sige, at det kommer aldrig på bordet. Ja, det ville være helt politisk umuligt, at det nogensinde skulle komme på bordet. Men det er klart, når det gælder for nej-siden, så er de jo ansvarsfri. De kan bare sige, det her er problematisk, og det her er problematisk, og det her er problematisk. Men alle problemerne, dem taler vi ned under gulvtæppet. Vi kan sagtens samarbejde med politiet. Jeg er uenig både i de spøgelser, der bliver malet frem, og i de muligheder, de siger, der er bagefter for at lave politisamarbejde altså, efter et nej. Spøgelser og spøgelser. Rasmus Helveg Petersen får til at fremstå som, Danmark bliver sådan en slags Nordkyberen, hvis det er sådan, at vi stemmer nej den 3. december. Nordkyberen. Og det gør vi jo ikke. Altså, vi bliver jo ikke et retsløst samfund. Man skal også huske på, at lang tid før Europol fungerede, der havde vi noget og har fortsat noget, der hedder Interpol. Altså internationalt politisamarbejde. Mm. Og mange af de her ting, som Rasmus nævner omkring seksuelt misbrug af børn osv., det er jo ikke nogen ting, som foregår inden for EU alene. Det er jo ting, som foregår og har tråde til Kambodja, til USA, til Sydamerika og mange andre steder.
Og så kan det da godt være, det er jo ikke noget, man bare, kan man sige, kan opklare via Europol. Det er noget, man skal faktisk meget længere ud for at kunne opklare. Og det var også derfor, ja, vi siger, at Europol er vigtigt. Vi vil gerne fortsætte med at være medlem af Europol. Men man skal bare ikke få det til at fremstå som om, at vi står i en situation, hvor vi bliver hensat til sådan en retsløs tilstand som på Nordkypern. Men vil du gerne give vores politi de bedst tænkelige muligheder for at løse modbydelig kriminalitet, som handel med kvinder eller for eksempel børnepornografi? Jo. Selvfølgelig vil du gerne det. Jo, det vil jeg gerne, politiet men jeg vil ikke siger, det her er det rigtige værktøj. Ja. Og når du nu siger, at det er jo Interpol, for eksempel er der lige nu gang i optrævlingen af en børnepornosag, som er startet via Europol. Så det der med at sige, at det kan erstatte sig noget andet, det er simpelthen ikke rigtigt. Vi er selvfølgelig globale, ja, men vi er også europæere, og det meste af den kriminalitet, vi bliver ramt af og påvirket af, har udspring i vores nabolande, eller påvirker både Danmark og vores nabolande. Og det vil sige, at det er en europæisk opgave at gå ind i det her, det er ikke en Interpol-opgave. Så igen, når man spørger politiet, både det norske, der står udenfor, og det danske, der står indenfor, så er det her et redskab, de synes er bedre at have, end ikke at have. Det er lettere for dem at gøre noget ved kriminaliteten, hvis de har men, det, hvis Rasmus, de ikke har det. Lad os så være meget konkret i forhold til det direktiv omkring seksuelt misbrug af børn, som du gerne vil snakke om der. Jeg synes, der er tre ting, der er problemet der. Mm-hmm. Det første problem det er, at der bliver sat en maksgrænse fra EU's side for, hvor langt en straf man kan få, når man bliver dømt for børneporno på 10 år. Det kan godt være, at du synes, det er tilstrækkeligt. Jeg synes ikke, det er tilstrækkeligt. Jeg synes, man bør kunne give en meget, meget længere straf for det. For det andet, man går ind i direktivet og sætter rammer for, at man kan straffes for pornografiske optagelser, som indeholder personer, der ligner børn eller ligner mindreårige. Altså, hvordan skal man overhovedet have sådan en retstilstand? Altså, ligner mindreårige, hvad vil det sige? Og for det tredje, man går ind og forbyder, eller siger, at landene skal forbyde tegnefilm og tegneserier, tegnede billeder af seksuelle samkvem mellem unge under 18. Altså, jeg synes, det er i hvert fald fra mit synspunkt tre ting, hvor jeg klokkeklart er imod de tre elementer i den pågældende, forordning. Og der må jeg bare sige, det er, altså, hvis vi virkelig skal gå ind og sidde og kigge konkret på de der retsakter, så er der sandelig også nogle af dem, hvor jeg siger, det er da dybt problematisk. Det er da dybt problematisk, at EU skal begynde at bestemme, hvad strafferammerne for forbrydelser i Danmark skal være. Altså, det her med, at folk ikke må ligne børn, kan du ikke næsten høre for dig, producenterne af en film siger, jamen altså, vi kan godt nok ikke finde pigen i dag, men hun var 18, da vi optog det. Kan du ikke lige se den for dig? Jo, det er jo sådan noget, det du har gang i her, det er faktisk noget, som vil blive misbrugt af børnepornoproducenter. Nej, det tror jeg ikke. Jeg synes bare, det er meget, meget vigtigt at sige, at der skal jo være, for at der er fortsat en forbrydelse, skal der være et offer. Og der er jo ikke et offer, hvis det er sådan, at man har en fuldvoksen pige til at optræde i en pornografisk optagelse, så er der nogen, der kommer og siger, at hun ligner en på 17. Altså, det kan man jo ikke. Hvordan i alverden skal man da have festende lov og ret til sådan noget? Altså, når man har en lovgivning, så må den jo være præcis. Så skal man jo vide, om man overtræder lovgivningen, eller man ikke overtræder lovgivningen. Og det kan man jo umuligt i det her tilfælde, fordi selv hvis man kan fremvise dokumentation for, at den pågældende person var over 18 på det tidspunkt, hvor optagelsen blev frembragt, så hvis vedkommende ligner en, der ikke var det, så vil man alligevel blive dømt. Altså, jeg synes, det er meget, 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 meget problematisk, at man har sådan en indgang. Hvis du for eksempel snakker med Red Barn, der jo prøver at overvåge misbrug af børn på nettet, så snakker de om, at det europæiske politisamarbejde er afgørende for at lave en seriøs indsats mod det. Uanset hvad du måtte sige om, hvem der ligner hvad på billeder, så er det i det konkrete, når man sidder med de her overgreb på børn, der foregår over nettet, enten det er et forsøg på at kontakte et barn, eller hvis det er distribution af børnepornografi, så siger de folk, der arbejder med det, at en europæisk sammenhængende politiindsats er det, der skal til. Det synes jeg, man skal respektere og tage udgangspunkt i virkelighedens verden, i stedet for noget grå teori. Det er ikke grum teori. Jeg synes, det er meget, meget vigtigt at vide, om man overtræder en lovgivning, eller ikke overtræder en lovgivning. Altså, det synes jeg er helt centralt, fordi hvis man har lovgivning, som man ikke ved, om man overtræder eller ej, så er det jo umuligt at følge loven. Jo, altså, det skal være klokkeklart, og der må man bare sige, der er nogle ting i den, den forordning, der gør, at det er meget vanskeligt at finde ud af, om man gør eller man ikke gør. Men vi bliver da nødt til at give politiet de værktøjer, som de synes, at giver dem de bedste kort på. Det er også derfor, at vi er tilhængere af Europol-delen af det. Men nogle af de andre forordningsdirektiver, som er med, altså retsakter, dem er vi ikke tilhængere af. Men må lige sige en ting til. Ja, I godt nok siger, at vi skal stemme nej, fordi så kan vi stemme ja. Men de andre, der siger, at vi skal stemme nej, de vil bagefter stemme nej til Europol. Det er jo en sum, de kommer ud i. Vi liberale alliance, det tror jeg nu ikke. Det siger i hvert fald Enhedslisten. Mm. Det øjeblik, at I og Enhedslisten får jeres vilje til sammen, og vi siger
nej til det første, så kommer vi til det næste punkt, der vil I så sige ja, og så vil de så sige nej. Men hvordan er det anderledes end den situation, vi havde i 92-93? Der var jo også nogle partier, der anbefalede et nej i 92, og da der så kom Edinburgh i 93, der anbefalede nogle af de partier, der havde anbefalet nej, de anbefalede ja, og nogle af dem anbefalede fortsat et nej. Og det var jo nogle af jeres venner, SF for eksempel. At du som skal tage stilling, om du skal være et ja eller et nej. Du skal bare vide, at nej-sidens argumentation, alt efter hvem du snakker med, så siger de, at jamen, vi kan sagtens få det her bagefter. Og den anden halvdel siger, vi vil ikke have det her bagefter, vi stemmer imod bagefter. Så når du siger, at jamen, vi vil skam gerne have Europol, så glemmer du at fortælle, at jeres alliancepartnere i den her afstemning, de vil simpelthen bekæmpe jer med næb og klør bagefter. Skal de være velkommen til? Ja. Jeg har ingen fantasi til at forestille mig, at Enhedslisten skulle kunne overbevise 50% af den danske befolkning om, at de skal følge Enhedslistens råd. Det tror jeg ikke. Altså, der, så man du jo siger, at den side, den sår, det hvis jeg lige måske er men det er jo, du vil dermed, bare gerne tingene. Jeg prøver bare at sige, at usikkerheden vokser, når du stemmer nej. Du ved ikke præcis, hvad du får, hvis du stemmer nej. Men du ved dog, at vi ryger ud af Europol. Hvis du stemmer ja, så ved du, at du kan blive det europæiske politisamarbejde, som vi kender det. Altså, jeg synes, sikkerheden, trygheden og det eksperterne siger, hvad enten det er social dumping eller seksuel misbrug, eller hvad det nu er, alt sammen taler for et ja. Godt, men jeg kunne godt tænke mig lige at gå tilbage til noget af det, jeg spurgte om tidligere, det her med at afgive suverænitet, fordi hvis vi løfter os lidt over de der konkrete sager med mindreårige og børneporno og sådan noget, og løfter det op på det plan, som handler om, hvem er det så, der definerer lovgivningen? Som det er nu, hvis Danmark skal afgive suverænitet, så skal der laves en folkeafstemning. Mm. Borgerne skal spørges. Det skal det ikke bagefter, hvis vi siger ja til det her. Fordi det her lovforslag jo indeholder et element af delegation, altså at man befolkningen delegerer retten til at afgive suverænitet efter grundlovens paragraf 20 til et tilfældigt flertal i Folketinget. Og det synes jeg, man skal være meget varsom med. Det bliver faktisk flertal. Jo, det er det nemlig. Det er tilfældigt flertal. Det er flertal i Folketinget. Det er flertal, fordi tilfældigt flertal i Folketinget. Det er jo fuldstændig lige meget. Hvorfor er det tilfældigt flertal? Vi snakker om et flertal i Folketinget. Et flertal på det pågældende tidspunkt. Ja, kan vi blive enige om det? Hvordan kan det være et tilfældigt flertal? Det vi kalder det bare et flertal. Vi giver magt til Folketinget. Dansk Folkeparti plejer at være så glade for Folketinget. Hvorfor overfører man magt til Folketinget? Man overfører magt fra folket til Folketinget her. Og det vil jeg sige, det er jeg imod. Dansk Folkeparti er tilhængere af flere folkeafstemninger. Vi synes ikke, det er noget problem, at man tiårholder folkeafstemninger. Også i forhold til, hvis der på et eller andet tidspunkt skulle dukke en retsakt op, som i lighed med Europol, at den vil vi godt ind i at være medlem af, jamen så laver vi en folkeafstemning om det. I stedet for at sige, jamen nu får et folketing, som har en massiv overvægt af ja-partier, de får kompetencen til at afgive suverænitet på danskernes vegne. Det vil jeg advare stærkt imod. Er det en dårlig idé med flere folkeafstemninger? Det synes jeg ikke. Jeg kan godt lide folkeafstemninger, men jeg synes, at mange af de her ting, for eksempel en konkursforordning eller andre retsakter, er teknisk tunge. Det vi har gjort med EU, det er, at vi trådte ind, så tog vi en stor bid af vores beslutninger og sagde, at det her det er fremover EU-beslutninger. For eksempel, da vi senere stemte om EF-pakken i 86, sagde vi indre marked. Det er nu noget, der bliver afgjort i EU og ikke i det danske folketing. Mm-hmm. Og så har vi jo ikke siden haft en afstemning om EF's fiskeripolitik, og vi har ikke siden haft en afstemning om EU's handelspolitik. Men nu siger så Dansk Folkeparti, at vi skal fremover have løbende afstemninger om EU's retspolitik. Det, der sker, er, at vi tager et område, og så siger vi, at fremover skal det her løses i fællesskab mellem demokratiske stater i EU. Og der kan Danmark så komme ind og påvirke de andre, men til gengæld også risikere selv at blive stemt ned. Og hvor meget, det er det, der hedder, at delegere. Hvor meget fylder Danmark? Altså, Danmark hvor meget stor vægt vil Danmark have? Danmark har altid haft en større vægt, end hvad vores størrelse egentlig tilsiger. Jeg har meget ofte forhandlet i EU-kredsen som klima- og energiminister. Og der har jeg kunnet se, hvordan det lykkes også ved at være aktiv og ved at være dygtig og lave alliancer og få kæmpe store fingeraftryk på de endelige EU-beslutninger. Men det er selvfølgelig kun noget, man får, når man sidder med ved bordet. Og Danmark har gjort det til, det er klart, vi er jo et lille land, og man kan jo for eksempel se i 2. verdenskrig, hvor der er et stort land, Tyskland, og et lille land, Danmark, og så kan Tyskland bare gøre, som det passer sig, fordi der er ikke nogen alliancer. Det er altid et lille lands interesse at være forbundet med de store. Fordi på den måde så kan man dele magt, og man har indflydelse på, hvad de store går og foretager sig. Og der er Danmark altså dygtig i EU. Nu siger vi det samme med retsområdet. Der skal vi så flytte det her fra et forbehold til, at fremover så er vi en del af det samarbejde, der foregår i EU om retligt arbejde. Og der skal vi så ind og kæmpe og arbejde og sørge for at påvirke. Det er ikke noget, der bagefter er uden arbejde. Men det der med at sige, som Dansk Folkeparti jo ønsker, at her skal vi holde os udenfor, og vi skal indføre noget grænsekontrol, og vi skal på en eller anden måde bare spærres af. Det synes jeg er forkert, faktisk særligt på det her område, fordi kriminalitet er så grænseoverskridende, som det er. Så har jeg et spørgsmål dertil, og så skal du få lov at replicere. Hvis,
hvis vi så går med til noget, vi overdrager noget magt, vi afskaffer retsforbehold, vi overfører noget magt, og der kommer noget lovgivning, og vi sidenhen finder ud af, det synes vi faktisk var en dårlig idé i Danmark. Kan vi så lave det om igen? Ja, altså på samme måde, som vi kan komme i mindretal i EU's fiskeriforhandlinger, så vil vi også her for eksempel på en konkret sag kunne sige, at det stemte vi godt nok imod, men der fik vi ikke vores vilje. Hvis vi skal have kompetence tilbage... Så er vi bundet af det, mener I, i al fremtid? Ja, så foregår vores beslutninger i EU i fremtiden, og der kan man så både vinde og tabe. Godt. Så får du lov. Jamen, jeg synes sådan set, Rasmus Helveg Petersen sagde noget, som er ganske centralt her, som jeg synes, at borgerne faktisk skal fokusere meget nøgternt på. Han sagde, at det vi afgiver suverænitet på nu, det er retsområdet. Altså det er principielt set hele rets-, asyl- og udlændingeområdet, hvor vi siger, til Folketingets politikere, værsgo, det her, det må I træffe beslutning om fremover, om det skal overføres magt til EU, eller der ikke skal. Det synes jeg godt nok er meget stort cadeau at give til dem. Og det synes jeg simpelthen ikke er i orden. Jeg mener, retspolitikken i Danmark, den skal føres fra Folketinget. Retspolitikken i Danmark skal da ikke føres fra Bruxelles. Man skal huske på, at et af elementerne i det her, det er, at vi skal til at anerkende dommen fra Rumænien. Vi skal til at anerkende, at vi skal retsforfølge danskere, som har begået forbrydelser i Rumænien efter rumænsk lov. Der kan Rumænien pålægge dansk politi at begynde at efterforske en sag med baggrund i noget, der er foregået i Rumænien. Lad os bare tage et eksempel som Litauen. Litauen har forbud mod homoseksuel propaganda. I Litauen kan man pålægge det danske retssystem og begynde en sag mod en dansker, der har medvirket til homoseksuel propaganda i Litauen. Det er da fuldstændig absurd. Godt. Det blev det sidste ord. Tiden er gået. I skal have mange tak, fordi I kom her med... jeres engagement og prøvet at overbevise mig. Jeg ved ikke, om jeg har truffet min beslutning endnu, men lidt klogere er jeg blevet. Det håber jeg også, at seerne derude. Tak fordi I kiggede med. Gå hen og stem den 3. december. Tak for i dag.